Nu er klokken 2:30, og Bodil og jeg vil gerne sige velkommen til det her webinar om rehabilitering og den rehabiliterende tilgang i praksis. Vi håber, og det er formålet, at det vil give lidt indsigter i både nogle forskningsmæssige og praksisperspektiver ind i rehabilitering og rehabiliteringsbegrebet og rehabiliteringsrammen. Og det er dig, Bodil, der skal stå for det i dag. Og der vil også være mulighed for, at I kan stille spørgsmål ind i chatten her til sidst. Det er meningen, at Bodil, du har cirka 20 minutter til oplæg, og lige om et øjeblik, så deler vi Bodils slides. Det sidste, jeg lige vil sige til jer, det er lidt praktiske informationer. Som sagt, jeg kan se, at der er lidt flere på nu, men det starter nu jo som sagt, og det slutter klokken 15, selvom linket går til 15:15, så det skal I ikke være bekymret for. Vi slutter sharp klokken 15. Vi deler det med jer, der har tilmeldt jer. Der har vi dem af jer, der har sagt ja til, at vi må kontakte efterfølgende, så deler vi linket her, eller en streaming, fordi vi gemmer den hos os her på Use Syd. Så I kan tilgå det efterfølgende og dele det med jeres kollegaer, må I også meget gerne. Vi vil bede om at slukke alle mikrofonerne, og har I nogle spørgsmål undervejs, så stil dem endelig ind i chatten. I kan se sådan et chat-ikon, det viser jeg lige om et øjeblik. Det er lige før, Ole, at inden jeg viser det chat-ikon, så skulle du lige have mulighed for at præsentere dig, inden vi deler dine slides, så de lige kan se det ordentligt også. Men det kan jeg hurtigt gøre. Jeg hedder Bodil Bjørnshav, og jeg har en baggrund som sygeplejerske og har været underviser i adskillige årtier efterhånden, og har beskæftiget mig med forskning i rehabilitering de sidste 20 år. Jeg er ansat på Use Syd i deres forskningsafdeling, hvor jeg er docent. Det vil sige, at jeg har forskning sammen med andre, også min egen forskning, men jo også leder det sundhedsfaglige forskningsprogram på Use Syd, sammen med min kollega, Julie Dalgaard Gulager. Så det er jo lige kort om det. Og jeg fik slet ikke sagt, det hedder Trine Engelbrecht. Nogle af jer har set mig på nogle tidligere webinarer, og nogle af jer kender jeg fra vores diplomuddannelse og andre kurser. Så dejligt, at I vil deltage i dag. Og jeg deler sådan. Og kan I se vores slides nu? Er det en, der lige vil sige ja? Ja, det kan I. Tak. Og nu kan I se det her ikon, som ligger for I kan spørge noget i chatten på Teams, hvis I har nogle spørgsmål til det, du siger, Bodil. Ja, ellers så tager vi det hen ad vejen. Ja, I må gerne skrive løbende, det er ikke det. Det må I meget gerne. Men vi regner med, at der er lige sådan 5-10 minutter til sidst, hvor vi lige kan runde et par spørgsmål. Så værsgo, Bodil. Jamen, tak. Rehabilitering og den rehabiliterende tilgang i praksis, det har jeg glædet mig til at skulle fortælle lidt om. Det er jo noget, jeg selv er vældig optaget af. Og jeg håber, at det, I får ud af at være med her i dag, det er, at I får lidt inspiration til at reflektere over, og også starte nogle faglige drøftelser der, hvor I er, om hvad rehabilitering er, og hvad det ikke er. Også hvordan den rehabiliterende tilgang kan realiseres i en travl hverdag. Hvad er det, der fremmer det, og hvad er det, der kan hæmme det? Og sådan en forståelse af, at det vi gerne vil måle i rehabilitering, både i daglig klinisk praksis, men jo også i forskning, måske ikke altid er det, der sådan er helt relevant for borgeren. Hvordan kommer vi omkring det? Så inspiration til, hvordan man kan have fokus på borgerens egne mål og håb og hverdagsliv, og især jo også, hvordan ICF-rammen, som jo er rammen for rehabilitering i Danmark, den kan bidrage ind i det her med en rehabiliterende tilgang. De værdier, der er i rehabilitering, de er jo afspejlet i hvidbogens definition af rehabilitering, og jeg forestiller mig, at I kender til hvidbogen, og måske har den på jeres arbejdssted et eller andet sted. Men det, der er i den definition, det er jo, at der er fokus på det enkelte menneske. Altså, det er personcentreret. Der er fokus på funktionsevne, hverdagsliv og det meningsfulde liv. Og så også de her termer fra ICF-rammen, nemlig aktivitet og deltagelse, hen imod mestring og livskvalitet. Så rehabilitering, det indebærer altså et samarbejde.
et meningsfuldt samarbejde, der er målrettet, og som er sammenhængende, og som er vidensbaseret. Så det er de værdier, der er. Det kan I læse mere om. I kan downloade den her hvidbog fra det link, jeg har her. Rehabilitering, det er også en proces, og det er jo en proces, I kender fra andre processer, for eksempel sygeplejeprocessen. Så det er der ikke noget nyt i. Man har selvfølgelig en vurdering af funktionsevne sammen med borgeren, en samlet situation, man sætter nogle mål, og man har nogle indsatser, som man så evaluerer, og så er det jo en cirkulær proces. Så den er for så vidt fuldstændig kendt for jer, forestiller jeg mig. ICF-rammen er måske også i nogen grad kendt, og så alligevel ikke rigtigt. Jeg ved ikke, om det er rigtigt forstået, men altså, jeg har en opfattelse af, at det nok mest er anvendt blandt terapeuter, og måske i mindre grad blandt det sygeplejefaglige personale, men det kan være, at jeg tager fejl. Det håber jeg. Men i alle tilfælde, så er det jo en ramme, som man har besluttet sig for i Danmark. Den er ikke ny. Det var helt tilbage fra 2002, at vi har arbejdet med at prøve at få ICF som en ramme for en biopsykosocial forståelse af, at helbred det er et komplekst samspil mellem en lang række faktorer, funktionsevne og kontekst, kort fortalt. Og i ICF, der er funktionsevne defineret ved kroppens funktioner, aktiviteter, og der tænker jeg aktiviteter fra man står op om morgenen til man falder i søvn og står op næste morgen. Alt, hvad der foregår inden for hjemmets fire vægge, komme ud af sengen, få noget at spise, komme i bad, komme ud af døren. Og deltagelse, det er jo så alle de aspekter af et socialt liv og samfundsliv, som man deltager i. Kontekst, det består af omgivelsesfaktorer og personlige faktorer. De kan måske godt lige have gavn af, at man dvæler lidt ved dem, fordi de omgivelsesmæssige faktorer, det er virkelig mange ting. Det er den fysiske ramme, eller de fysiske rammer og sociale, men også holdningsmæssige verden omkring borgeren. Så det er jo både boligen og adgangsforhold, transport og hvor bor man egentlig henne? Er man i en lejlighed i en storby med adgang til forskellige ting, eller bor man i et lille hus langt ude på landet? Det er også sociale relationer, det er også professionelle og systemet. Altså, hvordan er det vores lovgivning og vores kommunale, regionale systemer, de henholdsvis støtter og måske også nogle gange hæmmer rehabilitering. Det er også kulturelle holdningsmæssige forhold, og det vil jeg faktisk pege på som noget vigtigt. Det er både normer, forventninger og stigma, men det er også de professionelles attitude. Og det er der meget, der tyder på, det har stor betydning i rehabilitering. Og det er noget, jeg har arbejdet en del med i min forskning, og kan se, at det er noget, der går igen. Så alle de her faktorer, de kan jo både fremme og hæmme. Det gælder også de personlige faktorer, som jo er den enkeltes ressourcer og værdier og livsperspektiv. Det er jo både livsstil og vaner og tidligere erfaringer. Alt det, vi egentlig gerne vil tale med borgeren om, når vi skal lægge en plan for rehabilitering. Hvordan er borgerens relationer, ressourcer og copingstrategier, og hvad er der af selvværd, håb og mening osv. Det er jo det, der nogle gange kan have lidt svære vilkår i hverdagen. Så personlige faktorer, det er, hvad er vigtigt for borgeren, og det påvirker borgerens motivation, deltagelse, rehabilitering, og det kan ligesom omgivelsesfaktorer både fremme og hæmme rehabilitering. Så det er sådan set rammen ideelt set. Så vi har nogle værdier i rehabilitering, og vi har noget teori, vi har en ramme i form af ICF. Så har vi jo også noget lovgivning, og vi har et system, hvor i det her det skal fungere. Og i for eksempel i ældreloven, altså der står jo, at vi skal have en rehabiliterende tilgang i for sig. Så der bliver ligesom to logikker, hvor vi har en faglogik, som handler om, at vi gerne vil realisere hvidbogens værdier om rehabilitering. Og så er der en styringslogik, hvor vi skal reducere behov for hjælp, vi skal have nogle kortere forløb, og vi skal have de penge, vi har, de ressourcer, vi har til at slå til alle de konkurrerende formål, vi har. Så fra at vi ligesom måske tidligere har gjort noget for borgeren, det er der et stort rødt kryds over, og nu skal vi ligesom i stedet for vinge af og sige, at vi gør det sammen med borgeren. Det kan godt nogle gange have nogle ulemper, sådan at man måske ikke helt får mødt borgeren der, hvor de er, fordi vi har en styringslogik, som kommer ind over. Så jeg kunne godt forestille mig, at man kan blive en lille smule klemt mellem de her to logikker.
Så der er jo altså nogle dilemmaer i den rehabiliterende tilgang i hverdagen. Så idealet, det er jo selvfølgelig, hvad er det, den enkelte gerne vil? Og styringslogikken er jo, hvad kan borgeren, og hvad bør borgeren selv kunne? Så man kan jo få den, altså der bliver en risiko for en vis form for, der kan blive en risiko for ansvarsoverførsel og en stigende ulighed, fordi det kan blive, som jeg lige har i det her lille blå citat, som en borger fortalte mig, det her, det kan du godt selv, og det er godt for dig selv at gøre det. Så det kan blive den styringslogik, der kommer til at overtage de værdier, der egentlig er. I hvidbogen, der bliver der gjort et stort nummer ud af, at rehabilitering, det er en vidensbaseret praksis. Så man kan sige, hvad handler rehabiliteringsforskning egentlig om? Og det handler lidt om noget, hvordan borgerne de oplever tingene, men også hvad der virker. Så det er jo både kvalitativ forskning, hvor man undersøger oplevelser og erfaringer, men også hvor man undersøger effekter af nogle bestemte ting. Og der, når man gerne vil undersøge effekter, så bliver man jo optaget af, hvordan kan vi så måle, om det virker, også over tid. Og så begynder man at stille spørgsmål om, hvad giver egentlig mening at måle? Og for hvem? Er det systemet, der har brug for den måling, eller er det borgeren? Og hvordan kan vi gøre de her ting sammen med borgere? Så der er meget forskning i rehabilitering, som er det, man kalder deltagende forskning, altså hvor man har sådan en idé om, at man udvikler disse måleapparater og meningsfulde målepunkter sammen med borgerne. Så det er både kvalitativt og kvantitativt, som sagt, men det kan også være implementeringsforskning, hvor vi ligesom skal prøve at finde ud af, hvordan får vi det, vi allerede ved fra forskning i form af randomiserede, kontrollerede forsøg. Eksempelvis min egen Ph.D., som handlede om rehabilitering af KOL-patienter. Hvordan den viden, vi har, altså efter tusindvis af forsøg med rehabilitering og træning og undervisning og rygestop og psykosocial støtte, hvordan kan vi så egentlig måle, om det virker efter hensigten? Så det er der også en del af i forskning. Nu har jeg et lille nedslag i forskning af rehabilitering, og der er, hvis man søger på rehabilitering på kliniske databaser, altså PubMed og CINAHL, så finder man altså 100.000 artikler. Nu har jeg taget en, den er dansk, og den er fra 2024, hvor man har spurgt borgere om deres oplevelser af at være tilknyttet sådan et lungeteam som led i rehabilitering. Det interessante er her, at det kvalitative studie, det bygger på, at den samme gruppe forskere, sygeplejersker og andre, som er lungemedicinsk læge, de havde allerede lavet et randomiseret, kontrolleret forsøg, hvor de ville måle effekten af udgående lungeteam. Og det vil man måle på genindlæggelser og på forværringer og på livskvalitet og så nogle specifikke måleapparater, det man kalder CAT, som er sådan en vurderingsskema, hvor man måler en lang række forskellige ting, der er relevante for mennesker med KOL. Studiet det viste, at der bliver færre indlæggelser, det går rigtig godt, men de kunne ikke måle noget omkring livskvalitet og funktionsevne, og det er jo det, vi gerne vil. Og det er jo et klassisk problem i rehabiliteringsforskning, at vi ikke rigtig kan få målt det, der faktisk er vigtigt for borgerne, nemlig det her omkring livskvalitet. Derfor så besluttede de sig for, jamen så må vi jo spørge borgerne. Og det man så finder ud af, det er, jamen det her det virker jo i forhold til, når borgerne selv skal sige noget om det. Nemlig de får en følelse af tryghed, og de kan bedre håndtere deres sygdom osv. Så der er den her hovedpointe, som jeg gentog, eller skal sige, jeg også fandt ud af i mit Ph.D.-projekt. Det er rigtig svært med de standardiserede outcome-mål. De er ikke altid relevante, og de individuelle mål i rehabilitering, de er utrolig vigtige at få med, men de kan være lidt svære at standardisere. Jamen, hvad gør vi så? Jamen, så opfinder vi et nyt måleapparat, og det gør vi med baggrund i ICF, hvor vi det der WUDAS, ikke, også, som er WHO's Disability Assessment Schedule, altså et spørgeskema, som rammer aspekter af funktionsevne, kognition, mobilitet, selvomsorg og daglig aktivitet og deltagelse. Og det er prøvet af i mange, mange forskellige
situationer, og det er vurderet til at være meget relevant og godt. Det er det, man kalder det er valideret. Og det kunne jeg godt forestille mig, at I kommer til at møde i jeres praksis. Jeg ved aktuelt, at jeg har en kollega, som skal prøve det af i nogle kommuner inden for kort tid, og jeg kunne godt forestille mig, og det kan være, at I allerede har erfaringer med det. Så vi vil gerne finde nogle måleapparater, der siger noget om funktionsevne, som er så sensitive, så følsomme, at de kan måle effekten af noget over tid. Og det er en kæmpe udfordring. Så vi ønsker altså nogle standardiserede mål for effekt og rehabilitering, og det gør man både i forskning, men jo også i daglig klinisk praksis. Jeg føler mig helt overbevist om, at I bruger rigtig mange test og screeninger og det ene og det andet, som er vigtige også for systemet at få dokumenteret, så vi har nogle overblik over vores ældre mennesker i kommunal rehabilitering. Men det, der er her, som jeg opfordrer til refleksion over, at det, der måles, det er ikke altid det, der måske er vigtigt for borgeren. Og det understreger værdien af, at man skal tilpasse sådan nogle målinger noget individuelt. Og det er altså et dilemma mellem den her styringslogik og så rehabiliteringsværdier. ICF, det er jo så noget forskning, jeg har lavet, og jeg vil jo gerne prøve at argumentere for, at man kan afprøve ICF som kommunikationsmodel i klinisk praksis. Fordi jeg har en forestilling om, baseret på min forskning, at personcentreret kommunikation, det kan være understøttet af en ICF-tankegang. Så at man ligesom via den model bliver god til at identificere, hvordan funktionsevne påvirker aktivitet, eller hvordan funktionsevne påvirker livskvalitet og helbred, og hvordan omgivelses- og personlige faktorer spiller ind. Så det kan synliggøre nogle komplekse sammenhænge. Og den måde, jeg selv har gjort det på, det er ved, at jeg har lavet nogle interview med nogle rygmarvsskadede, som jo virkelig er hårdt ramt. Det er jo nogen, der har brækket nakken, eller har brækket ryggen, og er lam fra navlen og ned, eller delvis lammet. Og de mennesker, dem har jeg interviewet i mange forskellige sammenhænge, og nogle af de interviews har jeg så forsøgt at analysere ved brug af ICF. Så når jeg ligesom har taget interviewet, og så set, hvad står der egentlig om kropsfunktioner? Hvad står der om aktivitet? Hvad står der om deltagelse? Hvad siger borgeren om omgivelsesmæssige faktorer og personlige faktorer? Så jeg sådan ligesom på en måde putter lidt i kasser, men det, der er det helt centrale her, det er, hvad siger borgeren om, hvordan tingene spiller sammen? Hvad er relationen mellem kropsfunktion, aktivitet og deltagelse? Og hvordan er det, de personlige faktorer, det bliver tit min tolkning, hvordan de personlige faktorer kan fremme og hæmme rehabilitering? Og hvad er det for omgivelsesmæssige faktorer, som også kan være fremmende og hæmmende? Så det her, det er jo så Ove, som er en mand i start 60'erne, der er ude at gå med sin hund. Han falder ned af skrænten og brækker nakken. Og det er jo det, der hedder bad luck. Det kan ske for os alle sammen. Han har et håndværkerjob og er vant til at være handyman, har meget stærke værdier om at klare sig selv og så videre. De bor, ham og hans kone, i et lille hus ude på landet, langt væk fra Alfarvej, og det har de det rigtig godt med. Men det bliver virkelig svært at være der, når man ikke kan få nøglen i billåsen, man ikke kan dreje rundt, når konen er taget på arbejde, og man skal i bad, og man ikke har følsomhed, og man ikke kan mærke, om vandet er koldt eller varmt, og får sig brændt, og skal ned i kælderen af en stejl trappe til sit pillefyr, og så videre, og så videre. Så alt det her, det kan Ove sagtens fortælle, hvordan tingene de hænger sammen. Så mit bud er, at man kunne prøve at øve sig i, og simpelthen tage et billede af ICF-rammen, i lamineret ark, læg det på bordet, snak med borgeren om, hvordan hænger det her egentlig sammen. Så det er bare et forslag, og I kan læse min artikel, hvis I har lyst. Den er beskrevet her på sliden. Det sidste, jeg har haft af forskning, som er her fra 25 eller sidste år, det er jo det her med land-by-forskelle. Altså er der egentlig en forskel på rehabilitering alt efter, hvor i landet man bor? Og det er der. Og der er
grund til at være særlig opmærksom på borgere, som måske har særlige udfordringer med økonomi og med deltagelse i det hele taget, at man er særlig opmærksom på, hvor er det også, de bor. Og der kan godt være en tendens til, det ved vi fra Danmarks Statistik, at i de kommuner, som har mange ældre, mange på overførselsindkomst, der er man jo meget presset i kommunal økonomi, og det betyder jo, at man har rigtig svært ved faktisk at leve op til idealerne om at tilbyde borgerne det, de rent faktisk har brug for. Så det her med bopæl, det kan også skubbe til ulighed. Ja. Så der er en del systembarrierer i det her med at bo, og der er tit sådan jo selvfølgelig opmærksomhed på at finde den billigste løsning, frem for det, der er borgerens individuelle behov. Men det, der er mit ærne her, det er jo at sige, at borgerne, de er jo aldrig interesseret i at misbruge noget. Altså, hvis man får en god dialog, så vil man jo gerne finde en løsning. Så hvis du skal vælge noget her af den kasse, vi har, hvad er så mest vigtigt for dig? Og det kan godt bidrage til, at man har en mere personcentreret tilgang. Så rehabilitering, det er et fagligt ideal, men i praksis kan det jo være begrænset lidt af systemets organisering og økonomi og geografi og mange andre forhold. Men det er i hvert fald det, jeg har været inde på her. Det er så det her med at se borgerens samlede situation, ikke også? Og at det ikke er bare en intervention, en bestemt indsats, men det er en forståelse af de vilkår, som borgeren lever under, og for at man kan støtte dem med deres egne mål. Så det er jo sådan set ICF operationaliseret, kan man sige. Jeg slutter lige af med at nævne de 5 anbefalinger for at sikre fremtidens rehabilitering i Danmark, som er beskrevet i hvidbogen. Og det er jo det her med at have fokus på den enkeltes behov, håb og ressourcer og hele livssituationen. Styrk fokus på personer med særlige behov. Det viser min forskning i allerhøjeste grad. Styrk den faglige kvalitet mellem systematisk dataindsamling. Ja, men hvilke måleapparater skal vi bruge, når vi skal have systematisk dataindsamling og monitorering? Hvordan skal vi diskutere det, og hvordan kan vi blive enige om, hvad der er godt? Styrk koordinering og sammenhæng på tværs af lovgivning, forvaltningsområder og fagområder. Ja, så det var ganske kort om rehabilitering. Tak for jeres opmærksomhed. Vil I vide mere, så er I altid velkommen til at skrive til mig. Jeg elsker at snakke med jer om sådan noget her. Tak, Pauline. Det var rigtig spændende at høre. Der var meget, vi kunne være interesseret i at høre noget mere om. Ikke også? Du sagde det her med, jeg har lige i hvert fald et enkelt spørgsmål, der lige bobbede op. Du sagde det her med, at det skulle være altså de her mål, eller at det skulle være centreret omkring på den enkelte borger, det enkelte menneske. Hvis nu, at vi har en praksis, som gerne vil prøve noget af, du sagde, at en anbefaling kunne være at printe den her ICF-ramme ud og tage med, og så bruge det som et kommunikationsredskab. Var der noget andet sådan prøvehandlingsmæssigt, hvis man gerne vil i gang med at tænke mere rehabiliterende på en afdeling eller en kommune, man kunne gøre sådan? Er der noget, der ligger også, som ikke er så? Jamen, jeg tror, det kan godt være, at man ikke printer den ud og tager med, men man har den i sit baghoved, hvor man forestiller sig, at livskvalitet og med det meningsfulde liv, det er altså et komplekst samspil her, så man faktisk har den her ramme inde i sit lille hoved, når man spørger. Og det har jeg jo gjort meget, fordi alle mine interviewguides, de er bygget op omkring det her. Så kan du prøve at fortælle lidt om, hvad er det med din krop? Hvad er det, der generer dig mest af? Og så, hvad er det, du gerne vil? Hvad er vigtigt for dig at deltage i? Nu Ove her, ikke også? Hvad er vigtigt for dig, Ove? Det vigtigste for mig, det er, at jeg kommer til træning. Okay, hvorfor er det så vigtigt med den træning? Det er, fordi jeg er så ked af, at min kone er så afhængig. Eller jeg er så afhængig af min kone, og jeg er bange for, at hun ikke bliver ved mig, hvis jeg belaster hende så meget, at hun simpelthen ikke kan være i det her. Så jeg vil jo gøre alt for at træne, fordi det er det, der giver mig håb om progression, når jeg kommer mig. Og at der bliver et liv for os her, sammen med min kone. Så det var hans motivation? Det er hans motivation, ja. Så der skal jeg gøre alt for at finde ud af. Det kan godt være, at vi ikke kan give ham et nyt pillefyr, og det kan godt være, at vi ikke lige kan lave en termostat til det varme vand, og vi ikke lige kan dit og dat, men vi kan gøre noget, så han kommer til træning. Og hvad var det så, der skal til træning? Jamen, han kan ikke få nøglen i bilen. Jamen, okay, så skal vi prioritere
at det bliver en automatisk lås, så han kan klikke på et eller andet i bilen. Mm. Sådan at han skal derhen. Og det som sige, jamen så er der måske noget andet på hylden, du ikke kan få. Men hvad vil du have? Jeg vil helst derhen så. Så der er ingen tvivl om, at personer selv kan sige, hvad de gerne vil, og vi kan også måle, okay, hvad fik du ud af det? Jamen jeg kan faktisk nu gøre det og det, så min kone er ikke nær så bundet af mig. Så det vil jeg sige, det er det vigtige. Ja. Ja, men andre sådan med, hvad var det, du spurgte om mere? Jeg tænkte på det her med, hvis man skulle lave nogle prøvehandlinger, eller der var noget konkret, man sådan kunne gå i gang med på sådan, som ligesom kunne motivere os, jer professionelle til at arbejde mere målrettet med den her rehabiliterende tilgang, ikke? Jo, men altså det vi gerne vil, det er jo det med at have systematiske data. Og jeg kunne forestille mig, at der er forskellige målesystemer eller måleapparater, målemetoder ud at gå i de forskellige kommuner. At man faktisk prøver at kigge på nogle af dem. Måler vi en kat til vores KOL-patienter? Måler vi en funktionsevnetest til vores apopleksipatienter? Eller hvad gør vi egentlig? Hvad er det for noget, vi egentlig har ude at gå? Og så prøve at kigge på, hvad bliver de egentlig brugt til, de her oplysninger? Og hvordan oplever borgeren egentlig selv, hvad der er vigtigt? Fordi man kan jo godt sige, jamen, altså, du har dårlig hofte, nu skal du igennem et gladforløb, og der måler vi på rejse-sætte-sig-test og gangtest og trappegang. Men hvad er egentlig vigtigt for dig? Jamen det er, at jeg kan sove om natten, så det ikke gør ondt. Men så skal vi jo også, det kan godt være, at vi har brug for de 3 test til vores system, men det, der er vigtigt, det er, fik du det egentlig bedre med din nattesøvn efter den her træning? Ikke? Så det her med lige at huske, hvad er det, du egentlig gerne selv vil have ud af det? Så det igen taler ind i det her med eller borgercentrering, at det bliver det holistiske billede, fordi hvis de kan score lavt i nogle tests, fordi de sover dårligt om natten, men hvis vi ikke finder ud af, at det er det her, der har betydning, så kommer vi ikke frem til kernen. Ja, men her der måler man slet ikke på nattesøvn. Der måler man hvis jeg måler nu på rejse-sætte-sig-testen for eksempel, og andre trappetest, men måske vil de score ikke så højt på den, fordi de ikke har noget overskud, og de ingen energi har, fordi de sover dårligt, men det finder vi aldrig ud af, hvis vi ikke også får den samtale. Det er i hvert fald vigtigt, at hvad er det allervigtigste for dig, når du gør det her? Det jeg også fandt ud af med de KOL-patienter, jeg er med at gøre i mit PhD-projekt, det var sådan et 8 ugers lungeskole, hvor vi så målte på livskvalitet ved et spørgeskema og dysmy-skala og FEV1 og andre parametre der. Og der var ikke noget af det, der faktisk ændrede sig over tid. Men når jeg så spurgte borgerne, jamen så har de fået så meget ud af det, så sagde, hvad har du fået ud af det? Jamen nu kan jeg sige, at nu har jeg fået mod til mig, også til at sige, at der ikke må blive røget i mit hjem. Så bare det, at I må ikke ryge her, det var bare en kæmpe sejr. Og herhjemme, nu har jeg fundet ud af, at jeg kan godt tage bussen, selvom det er både toget og det blæser og alt muligt. Jeg er ikke bange for det. Jeg kan godt tage bussen derhen, selvom. Så og der tænker jeg bare, det er fint nok, hvis vi har nogle test, vi skal bruge, men man kunne også godt arbejde lidt med, hvad er dit helt personlige mål? Hvis du skal et her, hvad er så vigtigt for dig ud af det her? Det vil jeg gerne op, og det gør man sikkert også, jeg forestiller mig. Ja. Det tror jeg, det må være de afsluttende ord for dig, Bodil. Hvad er vigtigt for borgeren? Hvad er vigtigt for dig? Og tak for dit inspirerende oplæg. Vel tak. Og vi vil gerne sige tak, fordi I har deltaget igen for nogle af jer, og for nogle af jer på første gang. Som sagt, så sender vi linket ud til jer, hvis I har sagt ja til at vi må kontakte jer, og vi vil gerne fortælle jer, at vi laver et nyt webinar til efteråret. Vi forventer, at det bliver i oktober måned, og der bliver tilmeldt via Zoom i kanaler, LinkedIn og Facebook, ligesom det her det også har været. Og tak for deltagelsen der, både til jer og til dig, Bodil. Tak fordi du kom og uddelte noget af din viden til os og nogle indsigter. Og så håber vi, I bliver lidt inspireret til at have det liggende lidt mere om i baghovedet. Den her faglige drøftelser. Så, og I er velkommen til at kontakte os, eller mig, på nedenstående mailadresse også.